Hej, hej, jeg er B1. Nu har I stemt. Og I har stemt. Måske. Måske. Ja, vi har været sammen længe nu, og jeg holder meget af at nusse dig og kæle dig, men... Men hvad? Jamen, jeg ser det stemt, og du skal væk nu. Jamen, hvem skal du så nusse ved, når du tænker? Det er slet ikke noget, du skal tænke på. Du kan ikke forlade mig. Nej, det er også dig, der forlader mig. Men inden vi gør det, så tænker jeg lige, at det kunne være meget sjovt at se. Så hvor mange måder kan egentlig sætte ske på jæde, faktisk ikke? Så det er sjovt at se, hvor mange, altså, hvor mange måder vi egentlig kan sætte ske på. Hvad har du der? Klemme. De er for store, de her. Flet hår i skæg, i stedet for i hår. Au, andet sted. Det er noget, der man kan ikke se meget fletning der, altså. Nej, men så kan man sætte op i håret. Så strider jeg sådan lidt op i stedet for. Ja. Ja. Så skal vi prøve noget andet. En skål her. Så kan du med samle maden op. Så kan jeg faktisk, så kan jeg min krummer sådan komme herned og ligge her. Ja. Og så kan jeg bare lige... Ja. Ja, det er det forkerte. Tegne på seriøst. Ja, det gør jeg. Men det glemmer den her. Ja, det vil bare ikke. Og det kommer ud for oven. Hvad gør vi her nu? Sløjfjøder, ikke? Nej, hvor er den pæn. Så. Så skal man bare gå sådan i byen. Ja, så. Hej. Så matcher du det blå, så er det samtidig lidt charme på. Nej, hvor er den pæn. Så stikker den lidt hår ud der. Nej, hvor er det pænt, ja. Farve det, punkt. Er det ikke bare min halefarve lige nu? Jo. Det er fandme meget, du skal bruge, så. Ja. Men det har jo ikke noget fort. Prøv at det er kun min hage, det er jo ikke skægget, du gør. Så tager vi og giver den noget chili. Det er jo kun min hage, jo. Nej, det bliver helt vodt, så. Farve. Ser det bare ud, som om jeg er savlet på det. Du skal, det skal ikke heroppe, jo. Jo, jo, for du... Nu, det er jo ikke skægget, jo. Du, prøv at se, prøv at se, du. Hvad der sker, siger du? Du. Hvad? Du er helt lyserød her. Er det? Jeg tror, du vil få et lille udslæt. Så bliver sådan, min kind her bliver sådan samme farve som, som skægget. Jeg skruer det ud i et. Ej, ved du hvad? Det virker ikke. Se, prøv at se, du måske. Prøv at se. Du tøbiserer jeg det. Ej, hvor er det grimt. Skal vi få det af, eller hvad? Jeg ved ikke, om vi kan få det af. Nå, er du klar? Sæt ordentligt tøj, ikke? Hvem vil have det som minde? Ingen. Ej, der er blod. Der er blod. Ja, der er lige et hår, der sidder fast her. Og det er et hår. Det er næste survivor, det her. Kan du tage den, eller hvad? Vent lige lidt. Det ser, med, jeg ser helt kort ud. Jeg ser alt for kort ud. Har du fortrudt, sætter vi det på. Det er bare lim det på. Jeg håber, at noget af den video, hvis I gjorde, så husk at like. Og hvis I gerne vil se mere af det her... Nu kan man bare se min dobbelthage.